Halløj, og rigtig glædelig 13. december. Også selvom det ikke er en skid af 13. december, når jeg filmer det her. Det er 12. og jeg er en snyder. Men det er fordi, jeg skal i Tivoli i dag sammen med alle Splay-youtuberne. Det bliver så hyggeligt, så kig med. I dag er jeg på vej til København, fordi jeg skal i Tivoli sammen med alle dem fra Splay i lørdag, og jeg tror, jeg er sådan det eneste menneske, der er på vej nogle steder hen lige nu. Sådan virker det i hvert fald. Jeg har lige snakket med min mor, fordi at, jeg har ikke nogen pung. Jeg har altså mit kort i min lomme. Jeg ved godt, det er dumt. Jeg rakte ned i min jakkelomme, tjekkede, yes, der er et kort. Sad jeg her i bussen, skulle lige kigge på det. Gik det op for mig, det var det sit kort fra en tæppehandler, og ikke den kort. Thank God for mobile pay og alle den der slags ting og sager. Så er vi kommet i Tivoli, som I kan høre og se måske. Der er ret vildt, og jeg har fundet nogle dejlige damer, som står herovre. Ja. Ja, det vil jeg godt. Nej, det vil jeg ikke. Nej. Okay, jeg kom til at råde mig ud i at skulle op i den der sindssyge, hvad hedder den? Vertigo. Du kan bare høre på ordet, at det er pissefarligt. Det er sådan nogle sindssyge flyver, som skal... Vi ses, hvis jeg er i live bagefter. Jeg er i live. Vi er lige kommet ud af den der vilde forlystelse heroppe med alle de der. Jeg flyver op og ned og frem og tilbage. Var jeg ikke lidt sej? Mega sej. Jeg skreg meget, men det var faktisk rigtig sjovt. Man dør jo helt. Man kan ikke se en skide. Nå, der jo. Jo. Og det ser nøjeren ud. Det er fisheye. Hvad skal vi nu, Christian? Nice. Vi skal have noget kaffe. Og noget at spise. Lidt af hvert. Carla, hun har foreslået, at vi skal tage på grøften. Og der har jeg aldrig været, men jeg har hørt, at det er sådan noget, man gør, når man er tivoli. Jeg ved sgu ikke, så skal man det. Og der spiser man smørbrød. Der er stik flæsk med basilisauce eller sådan noget. Så er vi kommet på Jensen Bøfhus, fordi vi keeper det classy. Ja, og der var en helt ærlig venner. Bøffer er jo lækre, og de er jo også fine nok, dem de laver her. Og så tænker vi ikke så meget på, hvordan de der køer har haft det. Og sådan, det gider ikke. Favorit sovs er det bedste i hele verden. Er rigtig godt, og bøffer er også rigtig godt. En god frokostbøf. Til hvad koster det? Det var vildt billigt. 69. Frokosttilbud. Det er ret awesome. Og så en lille øl til. Ups. Sadbæk sammen med søde damer. Og vi har fået noget at spise, og det var dejligt. Det var fint. Standard. Gode bøffer. Rigtig fint. Vi skal op og prøve Odins Express. Odin Express. Er vi der? Men jeg har vist prøvet det vildeste, der var herinde nu, så der er ikke rigtig noget, der kan slå mig ud længere. Jeg er bare klar på det her. Jeg har lige været oppe i den deroppe, som... hed den ørnen, eller hvad? Ja. Jeg tror, at alle mine indvold, de ligger heroppe i mit hoved. Så det føles virkelig, virkelig underligt for mig. Der er ekstremt mange mennesker i Tivoli. Det er noget med, at da Snoop Dogg han spillede herinde, der var der 60.000, og der var de nødt til at lukke Tivoli, fordi det var for mange. Og hvad jeg har hørt, så var der 50.000 i dag. Rimelig crowded anden lørdag inden jul. Men det er hyggeligt. Skide hyggeligt. Hold kæft, det er pænt, hva'? Jo. Ja. Så er det blevet aften her på YouTube i Tivoli-dagen. Vi skal hen i en merry-go-round med to etager. Dobbeltdækker. Jeg tror, jeg skal se, om jeg kan finde en eller anden flot hest med lys i at sidde på. Eller en giraf. Eller en elefant. Så har jeg fået mini-sliders, veggie-style, smager meget underligt, og der er taco-sauce i. Og vi sidder alle, næsten alle fra Splay. Rigtig mange mennesker, og det er det for i dag. Vi er færdige med at være her, og de søde damer derovre. Jeg kan prøve at se til mig. Så det er rigtig godt tilfreds med. Og det var alt for i dag. Vil du være med til at sige farvel? Så bare fædre dig. Jeg prøver lige. Hopper i hovedet, gør du. 1, 2, 3. Tak fordi I kiggede med. Tak fordi I kiggede med. Hej.